bliver aldrig færdig med det her. Hvad er Freddy? Hej Benny! Jo, ADM, det har jeg jo også set, det kommer til Svebølle. Om jeg vil køre? Jo, meget gerne. Hvornår er det? På søndag! Ja, jeg kommer! Jeg kommer! Jeg er klar! Yes! Hej, hej! Goddag, velkommen tilbage. Længe siden. I dag er det very special. Vi skal køre ADM in Svebølle. Svebølle hometown race. Og vi har fået sat vores A-team op her. Store telte og hele lortet. Maskotten han er også med her. Vi glæder os til senere. Det er første gang mig og Emil vi skal prøve at køre ADM. Ja. Er du klar, Emil? Hvad synes du selv, det ligner? Jeg synes du ser klar ud. Jeg synes du ser klar ud. Så er der ikke så meget andet at gøre end at sige pøj pøj, held og lykke. Lad den bedste mand tabe. Ser vi hvem der får mest røv i dag. Simon! Woo! Hvad så, mand? Hvad sker der? Har du fået kaffe? Nej, jeg har dem her. Det er bedre end kaffe. Prøv at se her, hvad jeg varmer op til det. Oi! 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 Den der fug der, skal man vinde det der? Eller? Ja, 100. Det er eddermame for sejt. Den kunne sgu da være meget sjov. Jeg har aldrig haft en knallert. Kan du se min min første knallert, Puk Maxi, du. Så får du altså stil på drengen, det kan jeg godt sige dig. Så får du revhaler helt lort. Se. Det kunne sgu da være sjov lige at have til at køre til bageren der søndag morgen. Den holder ikke 14 dage i hyggen, den der. Er du frisk? Det ser fedt ud. Ja, det er en skam, du ikke hæve med. Det er jeg slet ikke råd til. Nej, det er godt, du fatter råd. Jeg er fra Vestjylland. Det er også med dialekten, der bare trækker helt vildt langt ud. Hej drenge. Så har vi lige det fedeste setup herovre, mand. Åh, oh, ham kender jeg op der. Det er der Kasper. Og han skal ind til Yamaha, drengene der. Ged, at man havde råd til at holde her. På 10 meter mellem for første gang, og så lige... Det kunne være fedt, hvis der så bare var vand i bassinet, ikke? Hvad så, Emil? Frisk? Har du drukket, eller hvad? Ja. Har du det? Nej, jeg kunne godt styre mig i går. Hvad siger du til det, Emil? Banen er lort. Ej, den er lidt teknisk svær banen der, synes jeg. Banen er meget teknisk svær. Vi har aldrig prøvet at køre på Svebølle, som den er nu. Så vi er lidt presset. Vi er presset i lejren. De kører edderfokken ud af stærkt. Ja, de kører stærkt. Ja, det gør de. De kører sæt med stærkt, de drenge. Så vi skal
Vi skal altså grave dybt i første heat. Stay tuned. Der er benzin på. Ja, der er benzin på, ikke? ...537-538 fra Alexander. Det ser sgu lækkert ud, det her. Ja, så fedt pit crew, vi snart har fået. Det der blå flag, det kom, fik du for tidligt. Det var da godt, der var blå flag. Ja, ja, ja. Du kunne jo ikke kørt ned, jo. Nej, men du skulle bare komme på. Jeg synes, det var meget fedt. Ja, ja, der fik man ligesom, men jeg kørte ud i mit spor hver gang, og så kunne jeg alligevel godt nå over den næste sving. Nå. Hvad blev du, Mikkel? 29. Det er sgu godt nok. Ja. Der har vi lige lokalen helt hernede i fanden. Det er Limmermær Jens Boldbund. Helt, de flyver højt, mand. Kommer lige over starten der. Ja. Det er man fuldstændig sindssygt med det vind her. Man er ved at blive til højre og venstre, og man hænger helt deroppe i luften, så... Ja, jeg håber, I synes, det var fedt. Og det, der sker nu, det er, at Fast Freddy har fået kolde fødder her. Nu tør jeg sgu ikke mere. Jeg gider ikke køre mere. Nu skal jeg ud og filme alle de andre. Jeg er meget bedre til at filme, synes jeg selv. Det er helt vildt nu. Jo, men jeg er bedre til at filme. De er fucking hurtige, jo. Den der, den kom jo flyvende udenom mig. Gjorde den? Har du prøvet racerbenzin på den? Jeg troede, det var pitbike-racer, jeg var lige så hjemme med. Så er det ikke som i... Jo, jeg kan godt se krøllerne, der stak ud af hjemme. Ja, ja, kom lige krøllerne. Ja. Jeg er så heldig, at jeg ikke behøver at køre med. Du kører for hurtigt. Jeg kører for hurtigt? Vi har samlet en chance. Ja. Hvad så? Hvad er stemningen her? Hvad satser vi på? Ocean. Det synes jeg er ret sejt. Hvad med dig, Emil? Fuld 400 vel. Fuld 400 vel. Det er sgu også en god plan. Det er alle de hurtige drenge. Der skal... Jeg skal prøve at ud af her. Hvad så, har du fundet fast lane? Nej, hvor koster det? Hvad? Hvor koster det? Jamen, jeg behøver ikke køre mere. Hvorfor ikke? Ja, fordi altså, jeg trækker Old Boys-kortet. Det er for voldsomt for mig. Ja, det gør jeg også om 10 år. Det skulle da være en ko, der pisser, det der. Får vi lige nogle guldkorn af selveste bro her. Lige at se et publikum, mand, der er her på Svøbelø. Ja, det er første gang, jeg nogensinde har set det. Hvem tager starten? Hvem tager starten? Hvem tager starten? Det er Rasmus Pedersen, så kommer Magnus Spind ind om. Øj, der er fuldstændig på. Kasper Anker er to. Han whipper den. Øj, er du sindssygt, mand, der er smæk på jer. Thank you.
det en sød hund? Den er fin. Mm-hmm. Ja, du skal heller ikke op og ride på den, nej. Åh, brudsigt. Så nok også stoppe, når lejen er god. Han ikke får en dårlig oplevelse med hunden, jeg tænker på. Hvordan går det her? Kører det? Stille og roligt. Ja, der går. Der er fart på. Ja, der er fart på. Der kommer fart på nu i hvert fald. Det her, det er jo det, man ikke ser, når man står op på tilskuerrækkerne. Ja, banen, den er jo så ved at blive lidt dårlig. Det synes jeg altså lige, vi skal understrege for kørende, der nu kører her i dag. At det ikke bare lige. Og det har jeg også lige selv prøvet i morges, ikke? Så hatten af for, at de kan det her. Og så stadigvæk, at det ser ud som om, at de kører på en bane, som der bare er nysmurt, ikke? Så er vi klar til superheat blandet MX1 og MX2. Prøv lige at se, hvor smadret den bane er. Det er sindssygt. Der er hjørnet her. Hjertet er de 15 bedste for hver bil. MX1 og MX2. Kan for anden med en helt klikker. Vi går videre til det her superheat. Der kommer først op af hullet her. Der er Kostradia forbi igen!
at se. Der er altså ikke nogen, der gider at køre herude i yderbanen mere, når der er kommet sådan en spacehop her. Det er ret vildt. Det er Nora, han ender. Det kan jeg sgu da, ikke? Nej. Ja, hvad så, man? Fed trøje, man. Nice. Nu skal vi hjem. Lina er en, der gider det. Det var meget godt. Så blev der pakket ned her. Det var Emil og jegs ADM-debut. Debut. For helvede. Det gik. Ja, det var en hård omgang. Jeg kørte kun det første heat. Emil kørte begge heat. Det var flot. Det ved jeg ikke lige, om vi skal gøre igen. Hvad siger du? Hvornår næste afdeling? Jeg tror, det er Jørgen. Ja, selvfølgelig. Jeg har lige kørt Jørgen. Lad os gøre. Det er sandt. Nej, gør glem det. Det. Det, bliver, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Det bliver noget værre nu. Så er der ikke så meget andet end at sige end, en morgen. Tak for i dag. Det var fedt, I gad at se med. Moin, moin, så er vi fløjen. Kan jeg hygge jer? Husk like, subscribe, hvis du synes, det er fedt. Så ses vi i et andet afsnit.